Hej så alle sammen. Hej, hvordan er jeg har lige lånt et spil fra biblioteket af, som hedder Soul Calibur Legends til Wii. Og jeg har ikke spillet det, så nu læser jeg lige hurtigt op, hvad den handler om her. Det er et adventure-spil, hvor der står Beat 'em up-spil, hvor Siegfried rejser ud i verden for at redde ride for undergang. Et mål er at samle styrkerne fra det magiske svær Soul Calibur, så han kan besejre en djævel, der vil udslette ride. Farerne og gåderne er mange, mens han kæmper kæmpende bevæger sig ind i hjertet af riget. Og så står der, at det er fra 16 år af. Nå. Jeg kender ikke spillet, så... Og det er Wii, så det må... Så det må være sjovt. Jeg kender ikke noget til spillet, så jeg vil bare prøve at se, hvordan den fungerer, og så får jeg det første håndsindtryk af, hvordan den fungerer. Okay, lad os så se her. Det skal man virkelig godt huske, for ellers så smadrer man bare skærmen bagefter. Fordi så... Og så... Nå. Ja. Nå. Så skal vi bruge nunchuck. Så tager vi sgu da lige den blå der. Sådan der, og så... Så går det af. Jeg gider ikke se introen. Særlig. Jeg gider ikke se introen. Så... Quest. Jo, den første. Kingdom of Spain, outskirts of Granada. På den måde, jeg ved det, er bare til både at slukke vores år, og så okay. Jeg ved ikke, nu har jeg læst det hele. So, this is Soul Edge. Skal I lege med her? I've been waiting for you. What the f***? Oh, you're freaking shook. This voice, is it you? Draw me out, and I shall grant you ultimate power. Ja, okay. Jeg vil gerne have ultimate power. Giv mig en ultimative kraft. Yes, you desire power. The power to overcome the fear of loss. Ja, det gør jeg nemlig. If there is something you've lost, something you do not want to lose, then take me in your hands. Yeah, man. Giv mig. Kom nu. Tag den lortesvær. Kom nu. Ja, men tøv, kom nu, tag den, mand. Jeez. Sådan der. Stop. Ej. I have to get stronger. Godt så. Nu begynder vi. Okay. Så. Den må rykke med nunchucken og... Sådan. Okay. Okay. Så skal vi svinge med sværet. Nu skal vi svinge med Wii-moden, så er det ligesom svært. Okay. Og man går med nunchucken, og så kan man beskytte sig med Z-tasten. Jeg ved ikke lige, hvad Z-tasten gør. Og det er med menuen. Og man kan ikke bruge piltasterne på den her. På Wii-moden.
Okay. Så. Oj. Så hvis man gør sådan her, så kan man... Wow. Haha, man krejper den her måde. Sådan der. Do you even understand what that evil sword is? You will soon learn what happens to those who are ensnared by the power of Soul Edge. From Soul Edge became a large pillar that covered the world. Hvad nu? Sigfrid, hvad siger du? Ja, whatever. Tak. Jeg trykker på minustørsen igen. Sådan er jeg. Kan I jo ud? Hvad er det, vores dunder på video? Hvor kom han fra lige pludselig? Jeg skulle nok have set den der... Jeg skal nok have set den der minnsekøns. Der er lige meget. Er det ikke godt? Godt! Endelig i gang! Ja. Kom så. Ja, selvfølgelig godt. Okay. Okay, der er ikke. Altså, hvor er den? Nå, ja, det er sgu se, for 100 år siden lige. Ja. Jump. Sådan. Ja, det vidste jeg også godt. Tak for oplysningen. Ja, det er så cool det der. Nå, det er fandme. Nå, det er fandme. Jumping around. Whee! Ja, dobbelt combo. Ja, snak. Så er det to på en gang. Okay, nu begynder vi at kede lidt der. Die, mother. Yeah.